Og I dag tales han med de største popstjøttene i Danmark. Han overvast av hitlisten. Han selger flere fløver enn de fleste, og konsertene til honom jo alltid utsolgt der. Men det tar honom 20 år at leipa ut uta som solister. Han trevs bedre i bakgrunden, og håvast andre vil de hava han stuja av paddelen. Ta han så endelig at tog det store stiget, så gjør det til en brekende suksess fra byrjan. Her han tatt vel imot Rasmus Seebach. Velkommen. Dag. Halløj. Hej. Det ser hyggeligt ud. Hej med jer. Og så? Rasmus, hvad er det bedste ved at udgive din egen musik med din egen stemme? Det bedste er, når man blandt andet tager til Færøerne, og man synger sine sange, og man ser folk synge med på sine sange, så bliver man rigtig stolt. Det er ret fedt. Så tak til jer, der synger med. Er du overrasket over, at de kender dig her? Lidt, det er faktisk. Altså fordi, at selvom det er altså vi føler jo lidt, os danskere, at det er også, vi vil gerne være en del af det, fordi det er så hyggeligt. Men alligevel, når man kommer op, og man finder ud af, at det tager jo også noget tid at komme op, så det er jo et eller andet sted rimelig langt væk. Så jeg er lidt stolt over, at man kan tage så langt væk, og så kender folk stadig min sang. Men Rasmus, hvorfor tog det 29 år over for dig at blive popmusiker? Popsanger? Ja, okay, for jeg har jo altid været sangskriver, Det tog mig noget tid at skrive tekster, som virkelig var en del af mit eget liv. Og det lige pludselig blev det så personligt for mig, at jeg ikke rigtig følte, at jeg kunne bede nogle andre om at synge det. Så derfor ville jeg helst selv synge det. Men hvordan havde du det med at skrive musik til alle mulige? Jeg synes, det er rigtig inspirerende. Det kan være rigtig fedt, fordi at arbejde med forskellige sanger, som synger på forskellige måder, og ligesom få et andet udtryk ud, det synes jeg også er rigtig spændende. Men jeg må indrømme, at nu her, hvor jeg har lavet min egen plade, så har jeg også fået lidt blod på tanden, fordi jeg kan rigtig godt lide at skrive om ting på mit eget liv. Men det er selvfølgelig et valg. Du valgte den rolle som producer og sangskriver. Ja. Hvorfor gjorde du det? Fordi at min helt store passion omkring musik, det er at skrive sange, og det er det, jeg allerbedst kan lide. Okay, ja. Altså du ved, alt det, det der ellers følger med, synes jeg også er rigtig sjovt, men min helt store passion, det er at sidde og skrive en sang. Det er det, jeg bedst kan lide. Du har arbejdet meget sammen med din bror Nikolaj, ja. Og hvorfor blev det lige jer to, der skulle arbejde sammen? Vi havde ikke noget valg. Men vi er jo født og opvokset sammen, og på den måde, så er vi bare fuldt sad altid. Hvordan er det at arbejde med sin bror? Det er faktisk rigtig fedt. Man er jo brødre, så vi får selvfølgelig nogle små fights, men det er jo ingenting, og det er bare fedt at vide, at når man arbejder med sin familie, så kan man ikke bare stikke af og sige, så nu gider jeg ikke mere, og så splitter man op. Det er der ikke noget, der hedder, fordi vi skal finde ud af det sammen, fordi vi er familie. Som teenager var du også en god fodboldspiller. Det er rigtigt. Vil du hellere have været fodboldspiller end popmusiker? Nej, det vil jeg ikke. Jeg elsker at spille fodbold, og jeg har jo spillet lidt fodbold i dag her på Færøerne, og jeg er i virkelig dårlig form, skal jeg hilse at sige. Så, men jeg kan bedre, altså mit hjerte brænder for musik, sådan er det bare. Det kan jeg ikke rigtig lave om på. Hvor langt kom du med fodbolden? Jeg kom rigtig, rigtig langt. Jeg var med til sådan nogle der er sådan nogle U18 landsholdssamlinger, hvor de 100 bedste fra Danmark under 18 var samlet. Der var jeg med, så det var jeg meget stolt over. Hvornår stoppede du? Hvorfor stoppede du? Jeg stoppede, fordi at jeg faktisk der godt kunne mærke, at mit hjerte var et andet sted. Jeg havde lidt luret, at jeg nok hellere ville lave musik, end jeg ville spille fodbold. Du har også været rapper. Det er rigtigt. Hvordan gik det? Det gik meget godt. Var det også sammen med Nikolaj, eller hvad? Det var også sammen med Nikolaj, ja. Det var sådan, for mig var det mest en del af den tid som teenager, hvor man gerne ville skille sig lidt ud, og hvor at det var moderne at være hiphop, og så synes jeg, det var lidt sejt, og så var det ligesom den vogn, jeg hoppede med på. Og udover det, synes jeg, der findes en masse fed hiphop-musik, men jeg synes, der er langt mellem snapsen i dag, og jeg kan bedre lide popmusik, når det kommer til stykket.